Ny lejlighed hernede i Kroatien. Vil vi gerne vise den? Den er slet ikke færdig nu. Den er slet ikke færdig. Men vi har lige rykket alle tingene ind. Der kom en kæmpe lastbil med, jeg ved ikke hvor meget lort, som vi skulle bære ind i går. Så nøjeren, fordi der skal være elevator her, og lige nu er der bare et hul. Er jeg hele tiden bange for at falde derned. Til. Så er man indenfor. Okay, skal vi starte fra en ende af? Ja, der er jo ikke lys herinde. Der er ikke lys eller elektricitet nu, men her har vi badeværelset, der er helt sort. Videre til højre hånd, der tror jeg det bliver mig og Annes værelse hernede. Whoopty. På den anden side har vi nok, hvad der bliver Lukas værelse, kunne jeg forestille mig. Der er også helt mørkt. Her kommer vi til at have mine forældres værelse. Og så hvis man fortsætter videre, har vi så køkken, stuen, whatever. Så køkkenet er her. Stuen er her. Og der er sådan, det har lige fået marmorbordet. Vi har et kæmpe tv, der skal op, og så bliver det her sådan en hyggestue. Kæmpe altan her, med udsigt lige ned til vandet. Og så hvis man kigger ned og ud over her, så kommer der til at være en swimmingpool her. Vi kommer til godt at kunne hoppe fra altanen